på Azure for både at møde vores eksisterende kunder, men også for at møde nye potentielle kunder. Maskinmesteren er en af vores vigtigste kundegrupper. Det er faktisk tæt på at være vores kernesegment. Mange af de kunder, vi har i Danmark, dem møder vi her. Det er maskinmester, som er inde i processen, i hjertet af produktionsvirksomheder, eller er ude i at bygge nye anlæg for kunder ind og ud. Den type mennesker, vi møder her, er jo typisk beslutningstager. Det er typisk vedligeholder. Det er også dem, der har ansvaret for vedligehold rundt om i virksomheden. Så det er de vigtigste. Den personlige dialog betyder rigtig meget for os. At jeg får et godt forhold til mange af de her mennesker, som kommer her og kan genkende dem år efter år. Og vi kan stå her og tale med en nuværende kunde, så kommer der en ny kunde, så snakker de sammen. Så det er også netværk for vores kunder. Her er det lidt mere hyggeligt, det bliver lidt mere socialt, og så det er en helt anden dialog, man har her på stedet. Det betyder bare noget, at de kan sige, at det snakker vi også om, dengang vi sås i 15, eller da vi var på Azure sidst. Vi kan bedre snakke om tingene. Vi kan se, hvad det er, vi har brug for. Vi har mulighed for at fremvise nye produkter. På den måde er den vigtig for os, fordi det er også en aspekt i at have et godt samarbejde. Det er jo også, at man også kan snakke sammen. Så det personlige møde, det er alfa og omega i dagens salg.